Det er ved at være tid til at give noget tilbage. Arrangementet i dag, det er en payback time for alle de mennesker, som har hjulpet mig til at lære at gå på jagt. Jeg følte, at det var tiden for mig, for mit vedkommende, at hænge haglbøssen på knagerækken.